ganske kort øjeblik hedder det, så var der kommet to små korte sirenehyl, og så eksploderer tårnet, eller sprængladningen eksploderer, og tårnet vil vælte lige mod os. Tårnet er 108 meter højt, og der er en sikkerhedsafstand på 200 meter, og der er død stille hernede nu. Der står en 15.000-20.000 mennesker, de har væltet ind hele formiddagen for at se det, og det er Fremad Valby Boldklubben, der holder til her, det er dens varetegn. Og nu er der, man kan næsten fornemme stilheden, mens vi venter på, at det kører. Der burde være ganske få sekunder tilbage. Nu skal jeg jo nok hellere fortælle i stedet for at tage, og vi optager. Og det har været rigtig fint vejr med solskin, men nu er der kommet et par skyer for, og det er alle dem fra TV glade for, fordi det var, der var modlys. Og nu har skyerne gået for, så de kan få et bedre billede. Nu må der være ganske kort tid tilbage. Hele Fremad Valbys bestyrelse står heroppe på VIP-pladsen, som er 250 meter væk fra tårnet, og almindelige mennesker står kun ca. 200 meter væk fra. Så kommer sirenen, og så skulle der komme en til, og så venter vi på braget, som burde komme nu. Vi venter stadig på braget. Jeg fik at vide, der kom det. Og tårnet vælter lige ned. Det var en publikumssucces. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det var et fantastisk brag, og tårnet væltede nøjagtigt, som det var forudset i en støvsky. Det, der så kommer til at ske om lidt, der kommer gravkører ind, som er påmonteret sakse, kæmpemæssig sakse. Det er nemlig en stålkonstruktion, og stålet bliver skåret i småstykker og solgt som skrot. Kan du høre mig stadigvæk, Bjørn Bymann? Ja, det kan.